Kære første prismodtager, et stort tillykke herfra. Vi var rimelig enige om, at du skulle vinde den her præmie her. På vejen ind i bilen, da jeg sad og ventede, jamen der tænkte jeg på en gammel sang af Rubens Røde Kreuzfeldt fra slutningen af 70'erne, der hedder Gå gennem parken. Og det var sådan en af de kriterier, jeg havde, da jeg tænkte på, hvem skulle vinde i dag. Og det er jo en tekst, der er skrevet af Dan Turèll. Og det har han selvfølgelig en mening med. Han har også skrevet en anden tekst mange år senere, som også er blevet sat i musik. En lidt jazzet udgave, nemlig Jeg holder hverdagen. Og det er sådan et andet kriterium, jeg tænkte på, at hvad skal den her park kunne? Den skal kunne noget for borgerne. Den skal have en nærhed. Den skal have en følelse. Og den skal have en umiddelbarhed. Med All About Earth, ned på jorden, kig på jorden, få tankerne tilbage til fortiden, måske også tankerne til nutiden, lidt tanker til fremtiden, jamen så rammer, synes jeg, den her første præmie helt præcist af det, vi gik efter. Ideen All About Earth tager udgangspunkt i byens historie, og det er rigtig spændende med teglværket og grusgraven, og brudlinjen med teglstien giver jo en god sammenhæng mellem Charlotteområdet og Midtbyen. Og så er det spændende præg, at man kan sætte sit navn på teglstenene og dermed være med til at forme stien gennem parken. Oplægget lægger op til plads til aktivitet og plads til ro og fordybelse omkring søen. Der er mange gode tiltag, som forhåbentlig vil bringe en masse liv ind i byparken, så vi kan få fuld udnyttelse af parken for både store og små og gamle og unge. Jeg håber, at byparken fremadrettet bliver et samlingspunkt for aktiviteter i byen, både fra øst og vest, så vi kan få bundet den sammen på en naturlig måde, udenom hovedgaden, som ellers tit er samlingspunktet, men hvor der er plads til mere aktivitet, nye tiltag og også mulighed for at inddrage skoler og institutioner til at bruge byparken. Du tager de to elementer, morænelandskabet og det flade, og kombinerer, så alle, der kommer i parken, kan se, jamen, hvordan er den her del af landet opstået. Samtidig med, at du bruger den her randzone eller brudzone til med stien at føre den enkelte borger, de besøgende, igennem parken på en ganske smuk og elegant måde. Det er nogle greb, som man føler sig vel tilpas i, som man har det godt med. Så stort tillykke herfra.